Så er vi igennem den første uge af valgkampen, og sikke en uge. Det har braget og bulret 24 timer i døgnet, 7 dage om ugen. Og det har været en valgkamp, som har været præget af flere udspil. Først og fremmest, det første der kom, var jo, at de radikale Venstre og de konservative meldte ud, at nu ville de gøre op med blokpolitikken. Og det blev Dansk Folkeparti mildest talt rasende over. Der blev altså slået en gevaldig revne i den borgerlige blok. Men det så vi så også senere på ugen, at der gjorde i oppositionens blok. Der skete det her sidst på ugen, at der kom et udspil om at fra SF om, at nu vil partiet altså ikke garantere, at man også i den følgende valgperiode vil stå inden for 24-årsreglen. Og 24-årsreglen handler om udlændingepolitik, og det har været et emne, der tidligere har været rigtig farligt for oppositionen i de valg, vi har haft i det her forgangne årti. Spørgsmålet er, om det bliver lige så giftigt for oppositionen den her gang. Dagsordenen har ændret sig, og jeg tror ikke, at det på samme måde kan blive udnyttet af regeringspartierne og Dansk Folkeparti. Men det vil vi få at se den kommende uge, om det bliver lige så farligt for oppositionen, som det tidligere har været, om det vil føre til en splittelse. Men SF har været nødt til at markere sig. Partiet har stået forholdsvis svagt i meningsmålingerne, og Enhedslisten har tordnet frem. Og det er det, som SF prøver at dæmme op for, og prøver at komme tilbage i kampen med det her udspil. Man kan sige, at SF har jo en kampfælle her hos de radikale, og at det kan blive lidt vanskeligt for Socialdemokraterne at navigere i det her felt. Helle Thorning-Schmidt gør noget ud af at sige, at selvfølgelig må SF markere sig som et selvstændigt parti, men samtidig så har hun jo også det hensyn at skulle holde fast i, at en kommende socialdemokratisk ledet regering vil føre stort set den samme udlændingepolitik, som den nuværende regering har gjort. Det bliver spændende at se, og jeg tror ikke, at det vil blive så afgørende for valgkampen, som det har været i tidligere valgkampe, men der er ingen tvivl om, at de borgerlige vil gøre alt, hvad de kan for at udnytte den her sprække, der nu er kommet i oppositionen. De borgerlige har presset meget i den her valgkamp indtil nu, som har handlet om økonomi først og fremmest, og det skulle jo egentlig være en vindersag, men jeg tror, man må sige, at grunden til, at de borgerlige er presset, det er faktisk en ting, som de har meget svært ved at gøre noget ved, nemlig at de har siddet på magten i 10 år, og der er en del vælgere, som siger, vi vil bare gerne have noget andet, uanset hvad det så indholdsmæssigt betyder næsten. Der er altså tilstrækkeligt mange vælgere, som bare har lyst til at se noget nyt, og det er svært for en regering at kæmpe imod.